Hey, vi har fået til opgave at gøre puslebord og tilhørende vask ren. Og der vil vi bruge det universalrengøring. I mange hjem, der bruger de klor. Men det gør man ikke på arbejdspladser, fordi det kan være skadeligt for både mennesker og kloaksystemet. Så den fjerner jeg lige. Og i stedet så bruger vi rodanol, som fjerner bakterier, fjerner dårlig lugt og desinficerer. Og så er den meget mere miljøvenlig. Og så skal man altid huske, at syre og klor ikke må blande sammen. Så hælder vi universalrengøring op i en spand vand, hvor der er 5 liter i. Og der hælder vi så 0,25 deciliter universalrengøring i, for at det passer med dosen. Og så starter vi med at gøre den blå måtte ren. Så man skrubber rigtig, rigtig godt. Og det skal man så gøre over det hele og ud i siderne også, det skal man huske. Og når man så har gjort det på den ene side, på hele den ene side. Så løfter jeg den op, som vi gør på den anden side. Og når jeg så har gjort det på hele den anden side, og jeg har husket alle siderne igen, så er jeg færdig med den blå måtte. Og så skal vi til at gøre det på selve puslebordet. Og der bruger man stadig universal rengøring. Så der skrubber man også rigtig, rigtig godt. Og det gør man over det hele, og man husker alle hjørnerne og alle overfladerne. Og dem her. Og så er det en god idé, hvis man laver den regel, at man hver måned tager puslebenene inde på puslebordet. Ja. Og når vi så har taget hele puslebordet, så tager vi en klud, og så tørrer vi af herhenne. Så tørrer vi simpelthen universal rengøring af måtten. Så den er klar til at gøre ren med rodanol. Så når jeg har taget den ene side, så skal vi have den anden side. Så er det der, hvor jeg skal ind. Sådan. Og så skal vi bruge rodanol. Og der har vi også 5 liter vand. Og så er det vigtigt, at man læser, hvor meget man skal hælde op. Ruller af og hælder op. Og så er det en god idé at tage en anden skrubbesvamp, så er det mere hygiejnisk. Og så skubber man igen over det hele, så man fjerner alle bakterierne, så det er væk. Og det husker man at gøre over det hele, og man tager siderne også. Og når man så har taget hele den ene side, vender man den rundt. Og så tager man hele den anden side igen. Og der husker man også at gøre det ud i siderne. Og det gør man så over hele måtten. Og når vi så er færdige med det, så stiller vi den i oprejse, så den ikke ligger og danner fugt på det våde bord. Sådan. Og så skal vi videre over til vores gode kollegaer, Michelle og... Hvad hedder han nu? Niklas, ja. Det er rigtigt. Som skal have vasken. Yes. Jamen, meget tak, Christina. Det er også meget. Vi skal vaske vasken, og vi ved, hvad der er for en slags sæt, vi skal bruge. Til at starte med, så starter vi med universal rengøring. Og så bruger vi det samme, som de andre brugte. Og så gør han det rigtigt. Gør man bare det samme. Så sæt ned. Skrubber godt i vasken. Skal have det hele med, så godt som man kan. Og når man så engang er med at være færdig med det, så tager man det så af. Så når man har gjort det, så tager man det så lige af. Så skal vi have en skursvamp, der ikke er blevet brugt. Jamen, den er ikke brugt, den der. Og så sidst men ikke mindst, hvis man har lyst til at få fjernet kalken, der sidder på vasken, på hanen eller dernede i, eller rundt omkring, så tager man lige noget eddike. Det lugter
er det slemt. Så knupper man bare. Glide og yndefulde bevægelser. Men alligevel lidt hårde. Så får man ikke det hele med. Stinker meget. Meget slemt. Ad. Yes. Så er vasken også ren. Nogenlunde.